Altså, jeg er inde på Statens Arkivs hjemmeside på crowdsourcing-projektet, og jeg vil gerne tage dødsattester, så jeg klikker på dødsattester. Vi startede det i 2013, projektet med at lave dødsattester og andre arkivalier. Og siden da, der har jeg været med. Så jeg tager opslag nummer 3 og transkriberer det. Jeg kan også se, at det kan være en stor hjælp for andre slægtsforskere eller for forskere i det hele taget, som måske forsker i specielle sygdomme. For sådan en forskerfond som mig, så er jeg jo fuldstændig afhængig af ting, der sidder i spreadsheets og kan komme ud, så man kan modellere dem og forstå, altså analysere data. Gamle dødsattester og kirkebøger er simpelthen guldet i undergrunden, det som Lisa og hendes kolleger hjælper med at få samlet sammen med alle de data. Kommer jeg ind på en hjemmeside, hvor jeg har billedet af dødsattesten i venstre side og indtastningsformularen i højre side. Jeg synes jo, det kunne være ret interessant at for eksempel se, hvor mange gik til her under den spanske syge, for eksempel, som vi havde lige omkring 1. verdenskrig. Ikke? Og her ser vi simpelthen 1918 spanske sygen, det her børn, det her voksne og det her gamle. Selvom det jo bare er data uden dødsårsag, så kan man få rigtig meget ud af det, når man studerer signaturerne. Så kan man simpelthen bruge det her som et redskab til at finde pandemien i andre lokaliteter. Over fru Karen Rasmussen, født hans datter. Hun er død af cancer, ventrikuli. Jeg fandt min egen oldemor inde på Stadsarkivet. Og det var også sådan helt, yay! Det må være ligesom at score et mål i fodbold, tror jeg, for et adrenalinkick. Man forstår jo ingenting, hvis man ikke forstår historien. Som Smillas fornemmelse for sne, så har jeg sådan et eller andet sådan begrebsapparat, som simpelthen kommer fra de studier, som alle de data muliggør. Man skal synes, det er sjovt, og det er spændende at være med. Det synes jeg.